Hej Janne, og velkommen til min mundtlige aflevering omkring indgreb i kemisk ligevægt. I vores forsøg har vi arbejdet med ligevægten mellem jern og det her calciumtiosynat, eller også, hvis man bare forkorter til KSCN, som der danner de her røde komplekser, som vi jo så kan se via nogle farveændringer. Reaktanterne er gule, altså det vil sige vores jern, eller sådan har tendens til en gul, sådan orange eller også gennemsigtig farve, hvor derimod at produktet er rødt. Den røde farve fungerer derfor som en slags indikator. Så skal vi også snakke lidt om ligevægtsbrøken, og for den nemme skyld kan man vel tit og ofte betegne reaktionsbrøken med Y, hvorefter at sådan ligevægtsloven kan man skrive ned ved Y er lig med KC, altså hvis der er ligevægt. Og det er kun, når der er ligevægt i en reaktionsbrøk Y, så at Y er lig med ligevægtskonstanten KC, fordi hvis Y er forskellig fra KC, så vil der altså ikke være ligevægt. Og man kan også sige det ved, at hvis Y er mindre end KC, så vil forskydningen ske mod højre, og hvis Y er større end KC, vil forskydningen ske mod venstre. Her på videoen kan man så se den første sådan oprindelige blanding, hvor vi har tilsat vores jern og vores SCN. Der kan man se, at opløsningen den bliver hurtigt sådan mørk rødbrun med det samme. Og det vil altså sige, at reaktionshastigheden den er høj, og der hurtigt bliver indstillet en ligevægt. Så har vi i vores første reagensglas her, hvor vi tilsætter noget ekstra jern. Vi tilføjer en spatelfuld jern, og i vores iagttagelser kan man se, at farven den bliver mørkerød. Og det er fordi, at når vi øger jernen, så vil det blive mindre af vores Y. Vores Y vil blive mindre end vores KC, og så vil ligevægten den vil blive forskudt mod højre, hvor at produktet FeSCN vil blive dannet. Og det passer jo egentlig også med ham her Le Chatelier's lov, det der med, at systemet modvirker selve ændringen, med netop at bruge det her ekstra jern. Og det vil så sige, at ligevægten indstiller sig hurtigt, hvilket man jo så kan se ved den hurtige farveændring. I reagensglas 2 bliver der fjernet noget af vores jern via askorbinsyre. Og det kan vi altså se, fordi at opløsningen den bliver nærmest sådan gennemsigtig farveløs. Og det er fordi, at når vi fjerner noget jern, så bliver Y større end KC. Og det vil så sige, at ligevægten den bliver forskudt mod venstre, så vores FeSCN det vil blive nedbrudt, og farven den forsvinder altså. Vi ser altså derfor en sådan neddæmpning af den røde farve, fordi at reaktionen går tilbage mod reaktanterne. Så har vi i vores reagensglas 3, hvor vi tilsætter noget mere SCN. Vi tilsætter en spatelfuld, og vi ser, at opløsningen den bliver meget sådan mørkrød, nærmest sort. Og det er fordi, at når SCN bliver øget, så bliver Y igen mindre end KC, og forskydningen vil igen gå mod højre, og der vil komme mere FeSCN, og farven bliver mere intens, og derfor også mere, kraftig. I vores reagensglas 4, der bliver der fjernet noget af vores SCN med noget AG altså sølvnitrat. Og det vi ser, det er, at farven den starter med at blive sådan orange, og så bliver der dannet noget hvidt bundfald. Og det er fordi, at når SCN går ind, bliver det fjernet, og det vil sige, at Y bliver så større end KC igen, så forskydningen bliver forskudt mod reaktionen, altså mod venstre, og der kommer et produkt, FeSCN, som der så bliver nedbrudt igen for at gendanne det her SCN, som jo så er blevet bundet fast i noget bundfald med det her AGSCN. Så har vi vores reagensglas 5 og 6, hvor vi havde noget omkring sådan det her temperaturændring. Og i vores reagensglas 5 har vi noget opvarmning, det er den til venstre, hvor man kan se, at farven den bliver lysere, og til modsætning til reagensglas 6, den over mod højre, har vi afkølt den, og man kan se, at farven den er mere mørkere. Og det er fordi, at når vi opvarmer, så bliver ligevægten forskudt mod venstre, og farven den bliver svagere.
Og det betyder, at reaktion mod højre er det, hvad vi kalder eksoterm, så altså varmen den fungerer lidt som et produkt. Og når vi så afkøler, så bliver ligevægten forskudt mod højre, altså så farven bliver mørkere. Og Kc ændrer sig derfor, så ved opvarmningen falder Kc, og ved afkølingen stiger Kc. Så har vi vores sådan 7. del, altså fortyndingen, hvor vi sammenligner den her farve intensitet før og efterlød fortynding. Vi i akt 2, at når ligevægtsblandingen bliver fortyndet, så kommer der dobbelt volumen, men altså farvene bliver svagere, når man så ser den, fra siden af. Det er der selvfølgelig også en forklaring på. Det er fordi, at fortynding sænker alle de her koncentrationer, da der er flere partikler på den venstre side af reaktionsskemaet, og der vil være en volumenforøgelse, som der giver, at at Y er mindre end Kc. Og det er også derfor, at ligevægten bliver forskudt mod venstre. Og det er derfor, at vi også ser, at opløsningen den er lysere end den til højre. Så som en lille afslutning på det hele, kan man jo egentlig sige, at i hele forsøget ser vi altså, hvordan man ved meget simple indgreb kan tilsætte reaktanter, fjerne ioner eller ændre temperatur eller fortynde en opløsning. Og at man tydeligt kan se de her skridt af forskydningen af en kemisk ligevægt. Og at farveændringerne altså bekræfter alt, hvad ligevægtsloven siger, og at reaktionsbryggen og alt det her, hvad ham her Le Chatelier forudsiger. Og det var min mundtlige opgave omkring kemisk ligevægt.